Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Altså det ved at være lang tid siden, at jeg har lagt noget op. Men det er sådan, at min prioritet er ikke så meget til YouTube lige pt. Det er mere til mit Insta, som jeg bruger meget tid på. Så ja, det beklager jeg. Og hvis dig, der sidder derude, stadig følger med i min kanal, så vil jeg bare sige tusind tak for det. Og jeg er bare taknemmelig for det. Og jeg vil prøve at se, om jeg kan prioritere mere til YouTube. Fremadrettet i hvert fald. Men ellers velkommen til min video. Dagen i dag er den 26.11. Og klokken lige nu er 8 minutter over 4. Hvad fanden. Dagen i dag er den 26.11. Og klokken lige nu er 4 minutter over 8. Så det er en lørdag i dag. Og jeg vågnede tidligt. Og grunden til det er, at for et par dage siden, der blev jeg så spurgt om jeg har lyst til at være med i en kortfilmprojekt fra Aarhus Filmskole. I starten så takkede jeg nej, på grund af, at jeg har ikke budgettet til at kunne dække mit transport frem og tilbage i de dage. Men for et par dage siden, så har de fået samlet en budget ind nok til at kunne dække min transport. Så de kontaktede mig igen og skrev, hey, vi har fået en budget til at kunne dække din transport. Har du lyst til at være med alligevel? Og selvfølgelig sagde jeg så ja. Og her de seneste par dage, der har jeg så forberedt mig op til optagelsen i dag. Jeg ved ikke, hvor meget jeg må afsløre. Men det jeg kan afsløre i hvert fald, det er så det korte er, at det omhandler om to homoseksuelle, som har et hemmeligt forhold sammen i denne her drengegruppe, hvor der ikke er nogen af de andre, som ved. Og min rolle i hvert fald, det er en af hovedrollerne. Som er den anden homoseksuelle fyr. Jeg vil sige, at den her rolle ville være den mest udfordrende rolle indtil videre. Men jeg føler, at jeg er ret klar til at spille rollen. Og det skal I have lov til at kunne følge med i. Fordi jeg tror, at det kunne være fedt for jer at så få et indblik i, hvordan branchen egentlig fungerer. Jeg tænkte dengang, da jeg ikke har fået så meget erfaring endnu, at nu får jeg en stor rolle, og så ender jeg på Netflix, og så ender jeg på Viaplay, og alle de der store streamingtjenester, og så tjener en hel masse penge og spiller med de store skuespillere som Mads Mikkelsen og alle det der. Men i realiteten, så er det ikke sådan, det fungerer. Man skal starte et sted, og så må man nødt til at så arbejde sig opad. Jeg startede med at være statist. De er også skuespillere, men de agerer meget i baggrunden. Så hvis man er heldig, så kan man være i billedet i et halvt sekund, hvor man kan se en arm eller sådan noget, der alle må starte et sted, og det er der, jeg startede. Og så har jeg arbejdet mig op til at begynde at få roller, hvor det er noget andet i forhold til statist. Altså, når man har fået roller, så ligger der mere arbejde bagved, som man skal forberede sig til op til. Det er sådan, at lige nu, så skal jeg tage pakke tøj, som der skal filmes i dag. Dem skal jeg så også have pakket. Og så ser jeg lige, om jeg kan proppe det hele i én taske. Så det bliver mere kompakt og overskueligt for mig at tage med. Og lige nu her er jeg i gang med at oplade alt mit udstyr. Jeg har ekstra batterier til kameraet. Jeg har så høretelefoner til, når jeg skal sidde i toget. Oplader selvfølgelig også lige min mobil. Så lad os starte dag. Så jeg tænker, at det jeg skal have som madpakke i hvert fald. Jeg tænker, at vi laver en hel pakke oksekød her. Og så køber jeg selvfølgelig noget brød. Og brød køber jeg, når jeg smutter der hen til togstationen. Så lige nu laver jeg lige kød, fylder ned i madpakke, så er den bare klar. Thank you.
jeg tager? Jeg tager fra Aalborg til Randers nu. Det er sådan, det bliver hentet af crewet her klokken 1:30. Så der er lige en halv times ventetid lige nu her på mig. Så venter jeg lige indtil de andre de kommer. Han sagde jo til, at vi bare skulle ringe, når vi kom. Men det du ser, hvor lang tid er det? 3, 6, 6, 6, 1. Du må sige stop på et eller andet tidspunkt, jo. Så gør jeg. Der er bare så meget som muligt. Indstilling 3, sætte 6, take 3. Jeg tager kamera selv. 18. Markus? Ja, tak. Fedt. Jeg synes, det er godt. Ja, det er så sygt, det er deres lag, der. Ja, det er sådan lidt lent op. Hej alle sammen, så er dag 1 færdig, og jeg er kommet hjem til Aalborg igen. Vi har tilbragt en hel dag i Randers for os at filme. Jeg skulle have været færdig kl. 8, så jeg skulle have været hjem tidligere, men der var lige nogle ting, som gik lidt langsommere, så derfor valgte det så at så trække den længere ud og så få filmet. Klokken lige nu er 2:05. Og det I kan høre det ud, det er så mikrobølgeovn, og jeg får lige varmet noget mad, spiser lidt, og så skal jeg sove. Og så skal jeg tidligt op om et par timer igen, og så til Aarhus, snart i hvert fald, hvor vi så filmer noget der, og så tilbage til Randers igen, filme noget der. Jeg tror, at jeg bliver tidligere færdig i morgen. Mit hoved er sygt smadret, og jeg kan ikke rigtig tænke så meget mere, udover at jeg skal have noget mad. Børste mine tænder, prøve at få så meget søvn som muligt, inden jeg skal afsted igen. Så jeg vil bare lige sige godnat herfra, og vi ses på dag 2.